Jeg var egentlig på hjemme, men så lige en kommentar med, at hvilket bat man skal bruge for at få kraft på sin baghåndsmash. Det her. Det er lidt lige meget, hvilket bat du skal bruge. Det her er et børnebat, der vejer 50 gram mindre i hvert fald. Eller lidt varm teknik. Så ind og se videoen på, hvordan det må gøre, ikke? Så ikke mere bad snak.